Og sikke mange kort og billeder, du har hernede også. Ja, ja. Er det nogen, du sådan sælger af? Jo, jeg har solgt dem op på Ø-markedet. Det er ikke så meget. Men der er der nogen, der ind imellem hopper i. Og det, hopper i. Det er jo igen, at det er folk, der interesserer sig for sådan noget. Ja. Mine fotokort, som jeg tager, ja, dem er mere salg i. Ja, tilgængeligt salg. Ja. Det vil jeg nok tro. I dag er der jo så mange, der fotograferer. Så jeg ligesom, altså jeg fotograferer stadigvæk til mig selv, men laver ikke så meget kort. Nej. Jeg kan godt lide... Det er flot, det her. Det er flotte farver. Hvad du siger? Det er akvarel. Det er og jeg er ikke sådan set til akvarel, men altså, der er sådan en enkelt tilfælde. Ja. Så kan jeg godt lide. Og det er også de her små, at jeg har hængende der. Det er også akvarel, som jeg kalder aprilstorme og sådan et eller andet. Der kan man jo også sidde med penslen og forme alt. Ja, og så kan man komme lidt kridt ovenpå. Ja. Hvis det er, man synes, den mangler lige lidt. Det har jeg gjort med de der. Ja. Og så dem her, som jeg kalder blå time, synes jeg også. God, så tager jeg sådan et tema en gang imellem. Så lige pludselig, så går der... Skummeringsagtigt? Skummeringsbillede? Ja, aftenbillede? Ja, så, ja. Så det har jeg. Ja, skik. Ja, også det der. Ja, spændende. Ja, der er mange. Har du set her? Så er det. Ja. Ja, har du nogensinde sådan gået på skole og lært det, eller er det alt sammen sådan noget, der bare kommer? Nej, altså jeg er jo det, der hedder autodidakt selvlært, hvor jeg bare har startet, hvor folk siger, hvad gør man ikke? Bare gå i gang, altså hvad man har lyst til, ikke? Ja, men i 1988, der tog jeg så et ugekursus på Holbæk Kunsthøjskole. Ja. På det tidspunkt kendte jeg slet ikke Orø. Nej. Men der var en kunstner, Karin Olsen, og det hed, du behøver ikke at kunne tegne. Så vi gik og lavede collager og et eller andet og samlede skidt og møgagtigt ved Holbæk Havn. Men på et tidspunkt, så skulle vi så lave et selvportræt derovre. Og det var et stykke papir, der var sat op på en plade. Og så sort maling og en pensel. Og så skulle vi dyppe penslen ned i den sort maling. Og så skulle man sætte penslen op på papiret. Og så skulle man lukke øjnene og så lave det der. Og så synes jeg, at den her faktisk blev lidt sjov, for man kan ligesom se, at hun har sgu briller på os. Det er da også det eneste, der ligner. Så det var det. Ja, det var en meget skæg idé. Og så kom det de her små billeder. Var det ikke spændende at være derovre? Jo, det var sjovt, men det var også fordi, at det var sådan noget uhøjtidligt noget. Ja. Karin og hendes veninde, de stillede sig op og lavede. Det var sådan en form for kroki, men bare med tøj på. Og klædte sig ud. Ja. Og så skulle vi tegne dem, at de stillede sig i forskellige positioner. Ja. Og så lavede jeg det der, og så kommer Karin ned, for hun vidste, at jeg havde, når vi skulle tegne. Mm. Og så siger hun, nu stopper du. Du har fået det med, du skal have. Ja. Ja. Og så siger hun, og så laver du en collage ud af det. Jeg siger, det kan jeg da ikke. Jo. Mm. Og du må godt lave det i samme størrelse. Og så gik jeg i gang med at lave. Så laver jeg det her. Det er sjovt. Det er det. At det er. Det er sådan helt mode. Ja. Så det, så kom der det ud af det. Ja. Og så noget, synes jeg var sjovt. Jamen det er det også. Og derovre, der brugte vi en svamp til at male med. Så det kom også lige, blev også lige lavet et kunstværk ud af. Ja. Men de her synes jeg er rigtig sjovt. Så er det sjovt. Ja. Så får man sådan en ny inspiration, fordi der er en, der kommer og siger til dig, kan du ikke lave det og det? Ja. Ja. Og jeg har gået hos Ulrik Hoff også ind på, og jeg har så været på Engsholms Højskole også, på maleholdet. Ja. Men som sådan, når man har været afsted, når man kommer hjem, så maler man som regel billedet over. Man er ikke tilfreds med det. Mm. Man har ikke tid til at fordybe, så man ligesom tror, at man henter inspiration fra nogle af de andre. Ja. Så det er ikke ens billede. Nej, jamen man har vel heller ikke ro nok. Altså, nej, når der altså er så mange, det så snakker man. Så meget, ja, det kan jeg godt forstå. Men så har jeg jo gået hos... Kom lige en tiger der. Gerda Svane. Ja. Og det har jeg været glad for. Fordi Gerda, hun var et utroligt menneske. Ja. Og havde en farvesans uden lige. Nå. Og min veninde og jeg, som har været der, vi har det stadigvæk sådan, at når vi laver et billede til, hvad mangler der og et eller andet.
Så ligesom vi har Gerda siddende på skulderen, så siger hun så, nå Gerda, hvad mangler der? Hvad for en farve? Ikke? Ja. Så, men det er så det, at det er. Og så det er undervisning, jeg ligesom har fået. Ja. Men jeg kører nok mere mig selv, hvad jeg har lyst til. Du har fået sådan en små input. Ja. Ja, jeg synes, det er sjovt, det der. Skal vi så tage Gerda Svanes billede? Det kan være godt. Ja. Som jeg sagde, Gerda Svane, hun havde en utrolig god farvesans. Det her billede, det er nok et af de sidste, jeg nok har malet med hende. Og det var på Hørby Færgekro, at vi var nogle stykker, der mødtes rundt omkring. Vi har også været oppe i Rørvi og forskellige steder. Ja. Og det her, det er jo sådan abstrakt, men for mig er det sådan nogle bunderoser, at det er. Ja. Og Gerda plejer altid at godt, og det er fint, og et eller andet. Men, siger hun så, synes du ikke, der lige mangler et eller andet i alt det der pink farve der? Så siger hun bare en anelse blot, og så går hun lige hen. Og siger hun, nej, ikke så meget, ikke så meget. Og så laver man det. Og det er ligesom, at billedet dør, hvis det ikke man har den blå farve. Det er det, det ligesom trækker af. Man skal have et eller andet, så man kommer ind i billedet. Ikke? Men hvad så med balance og sådan, for det har jeg lært, jeg har også gået en gang på altså, det er jo sådan, det er ikke for meget til den ene side, og man skal heller ikke, man skal også passe på ikke, at det bliver lige i midten, ikke? Ja. Det skal være et eller andet, ikke? Men sådan som jeg lærte det, så skulle man også lave en den anden side. Ja, jamen, så bliver det for tungt et eller andet, synes jeg. Der er en lille smule der. Ja, det er der, en anden. Men jeg har så en lille sød historie, som kom jeg til at tænke på, da jeg fandt billedet frem her. Det var for, det var sidste år inde på Arbejdermuseet. Der var der en udstilling af en, der hedder Niels Lergaard, der er bornholmsk maler, der laver noget med horisont og sådan noget. Og så en, der hedder Niels Anke, Poul Anke Bæk. Og Poul Anke Bæk, han var elev hos Niels Lergaard på Aarhus Kunstmuseum for mange år siden. Og der stod der en lille folder af Poul Anke. Han fortalte, at da Niels Lergaard kom og så deres billeder, da han så kom til Poul Ankers billede der, så siger han så, Niels Lergaard, til ham, synes du ikke, der mangler noget musik i det billede? Jo, sagde han så. Så gik Niels Lergaard hen og tog blå maling på fingeren, og så lige rodede lidt rundt i en brun maling. Ikke? Og så siger han, kan du ikke se musik? Jo, sagde Poul Anker, han er ikke rigtig. Men efterfølgende i alle, og han maler meget naturalistisk. En flot billede. Men der var sådan noget krimskrams på alle hans billeder. Og Lena og mig har så tit tænkt på, hvad betyder det der, altså han lavede. Så siger til Lena, da vi læste det der, så siger det er sgu da musikken, det der. Så sådan kan man også lige. Nej, nu er der kommet noget nyt på bordet. Masse keramik. Ja. Det er også noget, du beskæftiger dig med, Lene. Ja. Hvordan startede det så? Det startede jo ved, at jeg kom herover til Orø, og så kom jeg ind sammen med en gruppe, hvor en, der hedder Silja Lassen, gammel pottemager, havde. Og så gik vi til keramik hos hende. Og så på et tidspunkt, så fik jeg foræret en rakuovn. Det er sådan en gammel japansk brændeteknik. Ja. Og det var sjovt at lave. Mm. Og ja, så det har det været. Gik jeg i gang med, og rakko betyder, at glasurerne, de smelter ved ikke så høje temperaturer, og kan frembringe nogle fantastiske farver. Ja. Nogle af dem, de kan sådan blive helt metallic-agtige, at der er. Så gik jeg i gang med at sidde og lave sådan nogle, som jeg synes er sjove at lave. Alle mulige forskellige. Så man ved faktisk aldrig, hvordan det bliver? Nej, altså det er ligesom skolen også siger, altså nu vil jeg gerne komme til at se sådan ud. Ja, ikke? Ja. Du gør det i hånden? Ja, jeg sad og trykker ud i hånden. Ja. Og så sidder jeg, og nu sagde du med at se fjernsyn. Mm. Så kunne jeg godt sidde en hel aften foran fjernsyn, og så sidde og glit med en teske. Så det bliver ligesom, det er næsten ligesom fløjl. Ja, at det er. Ja, det er dejligt. Og den der, den er brændt i min brændeovn. At det er. Ja. Så, Og så på et tidspunkt, så begyndte jeg så
et eller andet. Der er jo så mange, der har kat herovre på Orø, så begyndte jeg at lave nogle katte, noget jeg havde set, men det var en, der lå ned. Og så begyndte jeg at lave de her katte og sætte dem sammen. Og i alle mulige forskellige farver. Det kom af, hvad havde jeg lige gang i af glasuren, så fik det noget af det. En farve, ja. Ja, og så kom det. Hey. Og det er så den ene store kat. Det er kun blevet til den ene her. Ja. Fordi det er lidt besværligt med at få, de skal ligge i pres og spænd og alt muligt. Nå, det er ikke sådan bare lige. Nej. Og så fandt jeg dem her, de passer næsten nu her til vores vikingetogt. Ja. Hvor jeg har siddet og lavet sådan nogle gamle helleristninger og noget af frem. Ja, ja, det kunne det vil gøre sig godt, på den, når den dag kommer. Ja. Så. Ja, og så sidder man og laver, og så bliver det bare sådan, ligesom, hvad har man lyst til, og hvad kommer der ud af det? Ja. Der kan man også få det til at forestille alt muligt. Ja. Og så havde jeg den der, der hedder sort banan. Det er der mange, der har i deres haver om sommeren herovre. Også. Og de har sådan nogle store blade. Ja, meget godt. Og så om efteråret, når man klipper den ned, så synes jeg, det var så sødt, at det skulle gå til spil. Så laver jeg sådan nogle fade her. Ja. Og brændte dem i rako, så det bliver helt sort. Ja. Altså alt det, der ikke er glaseret, det bliver sort i rakoen. Og som siger, det kan man så bruge til sådan en lille ostefad med et par kiks og lidt ost på. Hvor varm er sådan en ovn så? Jamen, den kommer op omkring, jeg tror, 800-900 grader. God. At der. Ja. Og så skal det som regel stå 3 kvarter eller noget. Ja. Ikke? Ja. Og det er ikke altid, man ligesom ved, man har sådan lidt om, hvad farve det bliver. Men det kommer også an på, hvor længe de har været op og blevet ilte og sådan noget i luften, og man ikke altid kan sige, hvordan farverne bliver. Nu kan du se, den her, den har fået meget varme, så den er blevet sådan lidt metallic-agtig. Ja. Ikke? At der er så også her på den anden side. Det gør det jo endnu mere spændende. Men det gør den jo sådan lidt spændende. Ja. Nej, men så gik jeg i gang med alt det der, så jeg lavede nogle stænger, et eller andet, og det havde jeg så til over, så sagde jeg, så er der nogen, der vil have. Så begyndte jeg at lave smykker. Ej, hold op. At det er. Gud, ja. Nej, hvor de er flotte. Ja. For søren da. Ja. Det synes jeg er lækkert. Ja. Ja, men vi kunne blive ved i det uendelige. Hvor er du spændende. Virkelig. Men vi må jo nok hellere holde. Så kan vi komme igen en anden gang, måske. Tak, Lene. Ja.